velkommen til SUK 2020, som i år jo er digital i disse tider. Konceptet er, at du ser hele programmet her på siden og kan klikke dig ind. Og lige om lidt, så vil borgmesteren byde velkommen. Så klik her og hør John åbne festivalen, som han plejer. Bagefter så kan du gå ud og besøge standen virtuelt. Det gør du lige hernede under siden, hvor du kan klikke ind og se på alle uddannelser og karrieremuligheder, der er. Yes, og du kan også besøge SUK Talks, som er nogle fede oplæg fra de videregående uddannelser og virksomheder, som bliver livestreamet. Der er et program nederst her. Nogle af dem starter allerede her 9.30, og så kører de ellers resten af dagen. Ja, og så skal I jo ikke huske, at I skal glemme at høre musik, for der er nemlig koncerter på programmet, så brug det i pausen eller under madpakken eller frokosten, og det kan I også gøre her. Klik og lyt. Og så husk, at SUK har jo altid verdensmålene med indover, og det betyder også, at vi er enormt bæredygtige. Du kan nemlig bruge SUK Festivalens platform hele resten af året. Yep. Så have en fabelagtig og oplysende SUK 2020. God dag.